til den her, og det er enten korn eller sand eller et eller andet, der er i den, og så tænder man sit lys. Og det man gør, når man tænder lyset, det er at sende en bøn op til hjælp om et eller andet. Man beder ikke om hævn, man beder ikke om penge, men ellers, det kan jo ofte være helbred eller lignende. Men tit så gør man det, at man tænder lyset ved flere af de andre lys, fordi så tror man så en dominoeffekt, så får man de andre ønsker med. Så man kan godt tænde lyset ved flere af de andres lys. Hvis I går til en gudstjeneste en søndag, så får I også tit at se, at man kommer ind i kirken, og så sidder folk allerede med et lys. Og så går man hen til vildfremmede mennesker og tænder sit lys hos deres lys. Det er sådan meget brugt. Den første fresko. Det her, ja, det er et gammelt romersk blad. Den har været cementeret til fuldstændig simpelthen. Så det er jo lidt et held, fandt den. Men karrene herude, det har været bassiner. Og så har det har været med marmorvægge, og så den her kæmpe mosaik med over 25.000 små sten på gulvet. Det havde ret, ja. Det er nok sådan, han gør. Han hiver nogle stykker op, og så kan man vælge større ud. Det er nok svært for ham. Ja, det er jo. Ej, jeg stiller op. Ja. Men det er sådan lidt hans job. Han laver intet andet end ham der. Han sidder og sidder. Og så når der kommer nogen til at se, så er det ham. Men ellers så sidder han altid bare til det. Det er net job. Det er nok ham, der ejer det. Men det er også sådan lidt af den græske måde at gøre det på. Du har det. Du har det. Og det er ikke noget med, at vi har en, der kan alle tre. Nej, eller gør alle tre.